Okay, jeg vil gerne udlede Archimedes lov. Og hvis vi starter med at tage udgangspunkt i den her kasse her, som altså ligger i noget væske, hvor kassen, toppen og bunden har samme areal, som vi kalder A. Og så toppen har et tryk, som vi kalder P1, og trykket fra bunden kalder vi så P2. Og P1 kan vi så skrive som trykket fra atmosfæren plus rho, altså densiteten af væsken, som ligger her udenom kassen, gange højden, gange tyngdeaccelerationen. Og det samme kan vi altså gøre med trykket fra bunden, som vi jo kalder B2, hvor vi igen har atmosfæretrykket plus densiteten af væsken, gange H, gange tyngdeaccelerationen. Og både toppen og bunden udsender jo en kraft, og hvis vi starter med kraften fra toppen, som vi kalder F1, så bliver det altså, at trykket gange A er lige med den kraft, som toppen udsender. Og hvis vi kalder kraften for bunden for F2, så bliver den altså lige med trykket gange arealet. Yes. Og toppen her udsender altså en nedadgående kraft, hvor bunden udsender en opadrettet kraft, og da bundens opadrettede kraft er større end toppens nedadgående kraft, så for at finde den totale opadrettede kraft, så skal vi altså minus toppens kraft minus med bundens kraft. Så det bliver altså, at den opadrettede kraft er lige med bundens kraft minus toppens. Yes. Og hvis vi så indsætter vores værdier herovre fra, så får vi, at den opadgående kraft bliver lige med og hvis vi så indsætter vores værdier herover for trykket, så får vi altså, at den opadgående kraft bliver lige med så skal vi huske at gange med A, som der også står heroppe, og så minus trykket på toppen. Yes. Og hvis vi så reducerer den her lidt, hvis vi starter med at fjerne parenteserne, det her det er en plusparentese, den kan vi bare fjerne. Og så her, der ændrer rho, altså fortegn, sådan her. Så kan vi se, at trykket på atmosfæren går ud med hinanden. Og så har vi det her tilbage, som vi også kan skrive, således densiteten af væsken gange med tyngdeaccelerationen gange H2 minus H1 gange med arealet. Ja. Og så ved vi så, at den fortrængte væskemasse, altså sådan her, er lige med det, der står her. Rho gange H2 minus H1 gange A. Og så kan vi så indsætte den fortrængte væskemasse i stedet for det. Så vi får resultatet. Ja, så den opadgående kraft er altså lige med den fortrængte væskemasse gange tyngdeaccelerationen.